Skulle I ikke have været der? Så bliver det altså denne ordlyd. Til alle, der ser dette brev, sender Asmund Svendsen hilsen evindelig med Herren. Ved ordlyden af dette brev gør jeg til en evig erindring herom vitterligt, for nulevende og tilkommende, at jeg til bod for mine forfædres, min ægtefælle Truls og min egen sjæl, med råd og samtykke af min elskede søn og mine slægtninge, fuldt og helt hjemler og overgiver de klostergivende mænd, de herrer abbed og menige konvent af Sankt Wilhelms kloster i Æbelholt, det gods, som jeg har i Skovlund, nemlig 2 gårde, en større og en mindre med alle tilliggender, nemlig skove, enge og marker, nærved eller fjernt derfra, intet undtaget at besidde evind. Ja, det er vel rigtigt, men det er så frygteligt uforståeligt og omstændigt, og så på latin. Hvorfor ikke bare skrive, at jeg, Asmund Svendsen, overgiver hermed mine 2 gårde i Skovlunde med alle tilliggender til Æbelholt Kloster, som bod for vores sjæle. Det kan være at forstå. Det har vi været igennem før, herr Asmund. Brevet her skal formuleres så omhyggeligt, så at ingen senere kan anteste det hellige konvents ret til disse gårde. Formuleringerne er faktisk fastlagt i en bulle fra hans hellighed Pave Justus den 4. Godt, så bliver det vel sådan. Er du ikke enig, kære Smuts? Jo, som sagerne står, kan du nok ikke gøre anderledes. Skal I se her, Asmund, så skal I sætte jeres sejl her fornede på brevet. Og for at ingen senere kan antaste det hellige konvents ret til gårdene, så skal vi også have 2 kyndige og velbyrdede mænd til at sætte deres sejl ved siden. Kan I pege på nogen her, Asmund? Vi har for nylig drøftet sagen med min kones bror, Peter Jonsen. Han er en meget kyndig købmand i havn, og vi kan vel også få hans partner, Jens Thysen, til at sætte sit sejl på brevet. Ja, vi kan besøge min broder om på dagen. Han bor i mit gamle barndomshjem. Ja, det gør vi. Og så kommer vi op til Æbelholt Kloster med det besejlede brev om en uge.
jamen så vil jeg drage tilbage til pligterne på Æbelholt. Vi ses om en uge, herr Asmund. Farvel. Guds fred. Farvel. Og Guds fred, fru. Til vores børn og Island og Arke. De andre træller og fester må få det at vide senere. Vil du være god at hente dem? Det bliver svært at få sagt. Madmor og jeg har i dag overdraget vores 2 gårde her i Skovlunde til Æbelholt Kloster, som bod for vores sjæle, så de ikke skal brænde, så længe I skærer sinens pinsler. Der vil blive bedt for os hvert år på Sankt Vilhelms dag, og vi vil fremover på bolig i klosterets vestfløj. Her kan vi få lindring for vores smerter og behandling for vores sygdomme, i det munken er meget kyndige med lægende urter og medicinsk behandling. Det kan ikke gøre imod mig. Giver de hele min arv til munkene. Du kan blive ved dit arbejde som hidtil. Du er blot formelt blevet bryde. Du skal styre træller og festers arbejde og sikre, at munkene får deres rimelige udkomme af gårdene. Det kan ikke gøre imod mig. Jo, det kan. Husker du den kedelige hændelse for et par år siden? Havde det ikke været for din mors hurtige indgriben, kunne du have fået en ydmygende straf og mistet din første fødselsret. Kan leve næsten ligesom før. Du samtidig blive lægbruder på Æbelholt Kloster. Det tror jeg vil gavne til sjælsfrelse. Du skal samtidig sørge for Ane, Lise og Bjørn, hvis de er små, og sikre, at de kommer godt på vej, indtil de når skils over alt. Også I, Island og Arke, vil blive boende resten af jeres liv. Den jordlod, som jeg overdrog til jer for nogle år siden, kan fortsætte at give jer udkomme resten af jeres liv. Men når I dør, så tilfalder jordlodden Æbelholt Kloster. For I, børn, der bliver ikke så meget tid til tant og her som hjem. I må hjælpe mere med ved arbejde på gårdene. Og I skal gøre, som Frode siger. Vis ham respekt. Fordi du er en klog kone, der har hjulpet andre mod smerter og sygdom. Ja, jeg hjælper, hvor jeg kan. Ser du, Asmund har længe haft ondt hernede i brystet. Men jeg er også begyndt at få ondt hernede til venstre for maven. Ja, Ian har godt nok mest erfaring med frugtstoflige kvinder. Men maven, den er næsten den samme. Lad os se på det.
en tordenskrabbe, og alma mater nægras forbandelske kan give lindring. Viviata perpetua officialis. Viviata perpetua officialis. Nå, Rasmus, ja tak. Nej. En hundekalske hjalre. Men så kommer jeg i skærsilden. Vi må nok hellere foretage en overladning. Det er altid godt. Nej, nu kan det være nok. Kan du så se at komme ud? Ud med dig! Ud! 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 Asmund! Asmund! Søde Asmund! Asmund! Vågn op! Asmund! Hvad skete der? Er hun væk? Ja, hun er gået. Nu vil vi finde på noget andet. Det er herren om hjælp og forbøn. Måske tager han til måle og drikker den hellige Sankt Ibs kilde. Nej, du må til Sankt Williams kloster op ved Æbelholt. Munkene der er meget kyndige i medicine og helbredende urter. De har hjulpet mange forelemme folk for deres lidelser. Jeg har sin bud og har bedt de fornemme og lærte munke om at komme og hjælpe os og fortælle os om muligheden op på klosteret. Velkommen, broder Jakob. Tak fordi de vil komme. Tak, fru. Goddag, Asmund Svendsen. Det ser ilde ud med jer. Ja, jeg slap forbi med mig. Nej, nu må I ikke tabe modet. Bønnen er stærk, og Herren har velsignet vort kloster, så vi kan hjælpe syge mennesker. Ja, men kan I også hjælpe mig? Ja, Sankt Wilhelms kloster i Æbelholt blev stiftet i 1175 af den ædle Wilhelm med pave Alexander den 3.'s velsignelse og med støtte af ærkebiskop Absalon. Ja, så efter. Selvom det nu er 50 år siden, at den salige Wilhelm gik bort, sker her stadig under om hans grav, og han blev kanoniseret som helgen for 20 år siden. Hvilket under? Jo, fru, der findes vidnesbyrd om åbenbaringer og hjertegn ved den hellige Wilhelms grav i klosterkirken. Og tænder, som han fik trukket ud af munden, før han døde, fremstiller vi tryllemedicin. Vand, som disse tænder har ligget i, har kureret mange sygdomme, enten ved badning eller ved indtagelse. Ja, men kan I også hjælpe mig? Ja, herr Asmund, men så må I komme op til os på Æbelholt. Vi har et hospitalis, hvor fromme mennesker kureres for deres lidelser ved bøn og ved helgeners hjælp, så de kan deltage i messer og bøn. Vi er 24 brødre og en atte, som lever efter den hellige Sankt Augustinus principper om ydmyghed, bøn og arbejde. Godt. Og gode mennesker, herre Asmund, gode mennesker
har skænket klostret rige gaver. Det har givet os lejlighed til fordybelse i lægevidenskab og i uddannelse af nye præster og munke. Ja, men hvordan kan I helbrede mig? Jo, herr Asmund. Vi appellerer, og vi får hjælp af Herren. Desuden så har vi meget erfaring i kirurgi. Vi kan sy sår sammen. Så kan vi reponere brækkede arme og ben, således at de kommer til at ligge rigtigt. Så kender vi noget, der hedder en brændegangsbehandling. Så er jeg kommet herop. Når der er betændelse, så kommer vi med det store glødende brændejern, og så kan betændelsen kædes. Og så kan vi åbne hylder. Endvidere, så har vi arbejdet videre på skrifterne, som blev lavet af kong Valdemars medicine, Henrik Hartenstein. Han beskrev hundredvis af lindrende og lægeurter. Jo, herre Asmund, vi kan kurere jer på vores hospitalis. Hvis I kan kurere mig, vil jeg være evigt taknemmelig. Tak ikke os. Tak den evige Gud, Herren. Jeg skal takke Herren, og jeg skal give gode gaver, bare I kan kurere mig. Det var godt. Så ses vi om en uge på Æbelholm Kloster. Har længere, husk hvad. Asmund Svendsens. Hvordan er du ser ud? Ingen kan knap kende dig. Ja, det ser ud som det plejer her i skoven. Ja, det gør det. Og det lugter også som det plejer. Ja, det gør det. Katrine, hvor er jeg glad for at se dig. Jeg savnede allermest inde i havnen. Karl, hvor er det godt at se dig. Hvor ser du godt ud. Og det er ikke noget fint, så jeg hvorfor. Jeg har heller ikke været villig. Hvordan har du det? Jo tak, jeg har det store. Vi har det så fornøjeligt inde i hovedet. Med morbror Pers 2 sønner, Jon og Hans. Og vi er ude, og mor er så byen bær. Og vi møder mennesker, der har set verden. Og skønne kvinder. Og jeg har også lært at skrive og synge serenader. Og en skøn jomfru. Ja. Fornøjelsen har desværre deres pris. Jeg er ved at få sådan pekuniære problemer. Jeg vil så gerne med Jon til Paris. Det koster. Jeg bliver nok nødt til at bede den gamle om at spille lidt mere i kassen. Det bliver svært. Men den sidste høst var dårlig, og bare diskussioner på Roskilde fisk om nogle af vores jorder. Jeg har fisket for dig fuldt tine nu. Nu kan jeg prøve at spørge mor. Hun har altså haft mest af dig. Ja, jeg må prøve at sige. Goddag, Harald. Velkommen her. Hvordan går det ind i Målestad? Har du lært noget nyttigt? Ja, jeg er begyndt at lære at tale ret og skrive latin. Det er nu ikke kommet så langt. Kom. Der var en sag, jeg gerne ville tale med om. Kan du ikke se, jeg er optaget? Ja, jeg er optaget. Han må vente. Så lad mig komme. Goddag, herre Asmund. Jeg bringer de varmeste hilsner fra min ældre broder Torben, som
som jo kæmpede sammen med mod de hedenske hælper. Ville. Ja. Slaget ved Lyndernes i 1219. Der var hundredvis af ridder, og slaget bølgede frem og tilbage. Det var et helligt korstog mod de hedenske hester, velsignet af paven og den gamle ærkebiskop Amazonusen. Og så bemærkte som et enkelt vildt og irriterende. Men så løftede ærkebiskoppen sine arme mod himlen til velsignelse. Så gik Gerda frem. Men da den gamle mand blev træt og måtte sænke sine arme, gik det tilbage. Hans præster hjalp ved at holde hans arme op. Til sidst kunne de heller ikke mere. Da så det rigtig sort ud. Så skete under. Et lyn flammede den skyfri himmel, og der lød et rungende brag. Og langsomt ned fra himlen dalede der en stor rød uld med et korsbåd. Det var et hjertetegn for os. Det gav os nyt mod, og vi vandt en strålende og ærefuld sejr. Ja, det var tider, men nu er der igen brug for mod og ridderlighed til kamp mod ondskab og uret. Bamba, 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 bamba. Nu luren kalder drøn på drøn, til kampen kalder hver heltesøn. Stærke orske som børne, og kække som børne flot kæmper. Bamba, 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 bamba. Der er jorden gravet og buler sten, i skoven knager den gamle fri. Himmelens bue blev rød, og Thynes er troet på falser fra. Bamba, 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 bamba. Som de jo ved, herr Asmund, så er hele landet i oprør. Hertug Abel af Sønderjylland og hans holstenske allierede, de haver og de røver i Jylland og på Sjælland. Derfor må de nu opfylde deres forpligtelse som kongelige væbner med eget våbenskjold. De skal stille med 10 fodfolk og 2 rytter i fuld krigsudrustning til rådighed for kongens bud. Nu har jeg jo ikke så mange trælder og fester og mere, og jeg selv er blevet lidt for gammel og svag til krigsførelsen. Det var jo far, jeg ville gerne... Til stille! Det her er heller ikke opfattet af min ed. Det er ikke et ledenstogt mod udenlandske fjender, eller et hellig korstog. Det er en simpel magtkamp mellem 2 brødre. De slider landet i stykker. Og efter hvad jeg hører, ynder også kong Eriks soldater både gårde og klostre. De kan mene, hvad de vil, men de skal stille væbnet folk, når kongen byder det. Vi kan forhandle om antallet, men de er nødt til at opfylde deres slægts længsid. Jeg forventer deres svar inden 2 dage. Far, lad mig opfylde slægtens forpligtelser. Du ser overhovedet ikke ud til at være i nogen form for kamptræning. Siden jeg lærte dig at fægte, at du var lille, har du ikke holdt din krop ved lige. De sidste år har du ikke tænkt på andet end tom hjerne, tand og fjæs, ukyske kvinder og spraglede klæder. Du vil blive hurtigt ned første gang, du møder rigsesoldat. Nej, jeg har da gået til fægtning inde i havn sammen med Jon og Hans. Det hjælper ikke. Og vi har større problemer med Roskildebilen. Som polakker, det er over jord, både skove og overdrev.
Frode passer gården med skriften allerede nu, og han arver det hele en gang efter mig. Du, til gengæld, skal gå i Roskilde bispens tjeneste, så jeg har en slægtning der, og du er godt forsørget. Kun på den måde sikrer vi vores fremtid. Jeg vil ikke være kannik. Bare sidde og bede og skrive latinske dokumenter. Og være underlagt et kyskhedstløfte. Jeg vil ud i verden og kæmpe for det gode og for ære og for skønne kvinder. Ja, det er godt med dig. Du skal gå i kirkens tjeneste. Kun på den måde sikrer du din egen fremtid. Jeg byder dig. Du kan ikke sætte dig over kongens vilje. Jeg melder mig i morgen hos Jørgen Billemand, enten du giver mig lov eller ej. Jeg kan se, der ikke rigtig er noget at gøre. I morgen aftaler vi med Jørgen Bille, at vi kan stille med 1 rytter og 4 fodfolk. Og så finder du selv 4 unge mænd, der er villige til at tage med dig. Det går ikke. Tænk, du så os. Og Katrine, var det godt at se dig igen? Jeg tænker på dig hele tiden. Jeg tænker også hele tiden på dig. Du og jeg, Katrine. Men det går ikke. Jeg er storbrors datter. Du er sønderens bedste. Mor har længe snakket om, at jeg skal giftes med Morten. Han forfatter det. Nej, vi kan ikke leve her. Vi må rejse væk sammen. Når jorden bliver udpint, og der er mange i den gamle land, vi er nogle unge væk, så er der en ny. Hans og Kirsten og alle har rejst. Lad os da med dem. Det går aldrig godt. Sig ikke hjem. Jeg kan ikke. Jeg må gifte mig for at redde mor og far. Du kan, hvis du vil! Tænk på vores kærlighed.
Jeg har godt set, den ene af dem har et godt øje til dig. Mor. Ja, godt igen. Jeg ved nok, at du ikke har gjort noget galt. Men en ung pige skal altid passe på. Vi snakker bare lidt sammen. Pierre har oplevet så mange spændende ting ude i verden. Ja. Jeg er faktisk også mere urolig for Anders. Han tror, at det kan holdes hemmeligt, at han døber efter Katrine. Ved du noget? Jeg har lovet Anders at tie. Eva, du skal sige din mor sandheden. Jeg lover, jeg siger det ikke til nogen. Og slet ikke til din far. Hvad sker der? Jo, Anders og Katrine har jo kendt hinanden siden de var små, og de elsker virkelig hinanden. Men de ved godt, at det aldrig kan blive dem. Katrines mor og far er en gift med en søn af en af de store bønder i Ballerup. Sidste år lykkedes til Katrine at overbevise hendes mor om, at det var for tidligt. Men den går ikke længere. God aften, mor. Var det hårdt? Det går. Og mor, nu er vi færdige med den her gang. Værst er, at det er blevet påske, og vi har stadigvæk ikke fået sået vores marker. Vores marker? Ja. Det er Asmunds marker. Og inden vi kan dyrke dem, skal vi så meget andet. Vi skal pløje kirkens jord. Så er Asmunds store gård. Og når vi ikke har tid til at arbejde på vores marker, bliver vi så til at bygge kirke eller borger. Ja, Anders, andre her, de behandler deres fester meget dårligt. Asmund er god ved os. Vi får lov at beholde noget af høsten, og de kåler rødfrugter, vi dyrker med toften heroppe med, vi får vi også lov at beholde. Så har vi landboerne, der kan hjælpe os med pløjning og såning og høst. Og Asmund og Frode, de blander sig ikke ret meget det, vi går og laver. Det er bare de der trætte der fine folk på den store gård. Det er os og landboerne, der laver det hele. Hver gang at Asmund skal være store mand, er det os, der kommer til at springe soldat eller bygge kirke. Ja, men Asmund Svendsen er god nok. Nå, er det? I to er til træt ud. Eva Helene møder op til far Anders. Men Asmund Svendsen burde da selv være mest interesseret i, at vi fik tid til at dyrke hans marker ordentligt. Vi bliver sat til at lave alt muligt andet for alle mulige andre, og vi kommer alligevel til at betale skat af gårdens beskidte udbytte. Landgilde til jordens ejer, tiende til kirken, kværsædet til kongen for at leve på kristpligt, ikke for at storbånd ikke risikerer at skulle huse eller give transport til kongens følge, og indeskat til at holde kongens borger. De finder hele tiden på nye skatter. Ja, Anders, vi har det jo meget bedre som mange andre. Så tænk på landbrugerne, der bor i på Toften om bagved. De har slet ingenting. De hører ikke til noget sted, og måske næste år, så er der ikke noget arbejde til, og så må de bare flytte bort. Ja, sådan er verdens orden, Anders. Det kan du ikke lave om på. Det hører vi også i kirken om søndagen. Jeg vil ikke lave det samme træliv, som jeg er jeres forfædre. Jeg vil noget andet. Nå, hvad vil du så? Jeg vil ud og starte forfra på et nyt sted sammen med andre unge. Når jorden bliver udpint, og der bliver for mange i den gamle landsby, er der nogle af de unge, der flytter væk og starter en ny. Og hvem skulle så bare give jer en ny jord? Nej, I kommer til at sidde i fest i mange år, ligesom os andre. Og det er hårdt arbejde, for først så skal der brændes skov af, og så skal der fjernes rødder, så skal der fjernes sten, og der skal pløjes og sås og høstes mange gange, før det giver et fornuftigt udbytte. Vi unge, vi vil kæmpe hårdt for at få vores eget. Jamen Anders, I mister jo også jeres slægter, I mister jeres rødder, og I får få til at beskytte jer selv. Så er der også det, at bystævnet skal give tilladelse til, at I flytter ud. Og det er også sådan, at op til 3 år efter, så kan bystævnet kalde jer tilbage igen, hvis I flytter ud, og vi har brug for jer. Men lige der er startet så mange byer de seneste år. Se bare det med noget med rød og strup og torv. Så I to. Sæt jer nu ned, få noget mad, og så lad påskefreden falde på jer. Jeg tror, vi sætter os. Der er noget, jeg har tænkt på at spørge dig om. Jeg synes, Anders har været meget stille her på det sidste. Ved du noget? Ja, han fortæller mig jo ikke det hele. Men jeg har hørt, at Katrine skal gifte sig nogle måneder med en, der hedder Morten, søn af Rasmus Jensen. Rasmus Jensen?
Men han er en af de store bønder inde i Ballerup. Hans jorder, de grænser op til dem, her Asmund har. De har sikkert haft stridighed om, hvor grænsen går, og kan nok også begge to have glæde af at bytte nogle jorder og slutte fred. Katrine gør det for hendes far og mors skyld. Jeg er sikker på, at hun stadig elsker Anders. Men så er vi altså holdt op med at se hinanden. Det tror jeg nok. Ja, det må det være. Derfor er han blevet så stille. Ja. Velkommen alle sammen, og tak fordi I har pyntet så pænt. Ja, Rasmus. Jeg har også glædet mig til at være her i dag. Vi har jo haft vores gemorligheder gennem tiderne. Men nu skulle det jo gerne være slut. Nu er din datter fra København med din søn. Så kunne du jo passende give rosen mellem borgerne som medgift. Det kan da godt være, den ryger med. Men vi var nu enige om medgiften. Lad nu ikke ødelægge den gode stemning. Jeg har bragt underholdning med. Nu du står og fortæller mig det så åbent. Katrine prøvede også på at undgå rytterne. Sidste år sagde hun var for ung til ægteskab, og jeg gik med til at undgå. Men i år havde hun ikke nogen undskyldning. Hun virker ikke særlig begejstret. Jeg ved ikke rigtig hvorfor. Men når det nu skulle være, så har hun snakket med Morten og har faldet grødhed for ham. Hør efter alle sammen. Blandt disse blomster er smukkest kun en. Rosen så rød af dem alle er. Udsprunget vokser den fra en gren. Og fra det sødeste muldskyder den. Vel er der mange så smukke til. Men jeg for sandheden dog sige vil. Smukkest af blomster, ja det er kun hun. Skønheden overgår alle. Ja, værsgo. Så må I gerne komme til bordet og begynde. Jeg svimler og kvalmer. Jeg stod altså i tvivl og opstilling. Hvor længe har du haft det sådan? Nogle uger. Det kan være værre. Hvor længe er det siden, du havde din bønne? Det er længe siden. Det er flere måneder siden. Så er jeg bange for, at du er barn. Sig mig, Katrine, det er da ikke så længe siden, at du og Morten var sammen. For allerførste gang. Sig mig, hvad foregår? Hvad mener du, mor? Hvis det ikke er Morten, hvem er så far til dit barn?
Anders? Hvad siger du? Venter du barn med sønnen til min fester Christen Thysen? Ja. Du har knust mig, barn. Hvad skal jeg sige til Rasmus Jensen? Nu havde vi ham lige, og så... Mortens brud er venter barn med en feste. Ja, til køn i hele havet. Ægteskabet må gøres ugyldigt. Og det skal komme til at koste det dyrt. Hør efter alle sammen. Festen er forbi. Mortens hustru venter barn med en af Asmus Svendsens fester. Vi kommer for at knytte bånd mellem vores slægter. Vi så Katrine som en god hustru for vores søn, og det vil også styrke begge gårdene. Men nu har djævlen forpurret det hele. Katrine er en hårde og skans kvinde, som ikke engang er værdig til at være træt hjemme hos os. Jeg vil ikke knytte bånd med en mand, som ikke kan støtte sin egen familie, og en kone, der ikke kan lære sin datter lyde. Jeg vil anmode kirken om at straffe familien Svend Rasmussen. Ægteskabet skal gøres ugyldigt, og Katrine må tage sin straf. Loven taler jo om kor uden herrens velsignelse. Hun må være sten. Ægteskabet vil blive gjort ugyldigt. Gå hjem alle sammen. Kom. Nu er det snart forbi. Ja, Asmund. Det er ikke, hvad vi har været. Du med din gigt, din smerter i maven. Og jeg har ondt i både tænderne og hovedet og nakken. Ja. Godt, at Ebel holdt munkenes bønner og kunne lindre vores smerter. Men de har nu taget sig godt betalt for det. Sådan nogle kræmmere. Så, Asmund. Sådan kan man ikke tale om Herrens hellige mænd. Nej, det kan man vel ikke. Nu har vi ikke meget andet end troen tilbage. Alt det, vi har slidt og slæbt for hele vores liv, er næsten væk. De jorder, jeg arvede efter min far, er overtaget af kirken, kronen og nabogodsejeren. Rasmus Jensen gjorde alvor i sin trussel. Ja, vi har mistet både Karl og Katrine. Og Frode er en ond og brutal fode, ikke en mand af ære. Men Bjørn og Lise, de vil få lidt bedre, men jeg tror, det bliver svært. Så nu går vi i kloster på vores gamle dage og bruger vores sidste gods som bod for vores syndige sjæle, så den skal brænde så længe skæres ind